I forbindelse med arrangementet i Københavns Malerlav kiggede mange medlemmer forbi for at få sat de nye reklamer på deres biler. Nåede du ikke forbi lavet, kan du altid henvende dig til et medlem af skiltebranchen i Danmark og få kørt reklamer ud, der passer til netop din bil. På Danske Malermesters hjemmeside kan du se, hvordan du selv nemt kan montere disse.